Så de 385 heste er rigeligt. Og det er 0-100 på 6,6 sekunder. Hej med jer, og velkommen til denne uges afsnit her på kanalen Krogs Garage. I den her uge, der kører vi et nyt format, nyt koncept, om man vil. I den her uge, der kommer, hvad kan man sige, baseline ligesom til at være på videoen. Hvad kan man få for 100.000? Og i den her uge, der er det så, hvad er den fedeste SUV, man kan få for under 100.000? Jeg skal selvfølgelig skynde mig at understrege, at vi har snydt lidt jo. Og så har vi selvfølgelig taget en vane. Der kan man få lidt mere value for money. Så det kræver lidt, at man ikke har brug for bagsæderne, hvis man skal holde sig under de 100.000. Ellers så skal man ligge en 50, 60, 70.000 oveni, hvis man skal have sig sådan en her. Porschen, vi kører her i dag, det er jo som sagt en Porsche Cayenne. Det er en 4,8 liters, og det er en V8. En V8 Sumo, så den kører sgu bare derudad, hvis du ellers får serviceret og vedligeholdt den, og så er den glad og tilfreds, så du også kan være det. Sådan en 17 år gammel Porsche Cayenne, den er selvfølgelig ikke helt uden fejl. Som man kan se, så er der lidt, hvad skal vi kalde det, lidt kondens og lidt grynethed i de her lygteglas. Men dem kan man altså købe et nyt sæt af for 1.000 kroner på eBay, hvis man gider at hygge sig med at sidde og skifte. Og sådan gentager tingene sig egentlig lidt rundt omkring. Selvfølgelig så får man jo ikke en ny Porsche for 100.000 danske kroner. Til gengæld så får man en bil, der kører rigtig, rigtig godt. Den lyder godt, den styrer godt, og den kører sgu som en Porsche, selvom det er en gammel firehjulstrækker. Med mange formål. Du kan jo både anvende den til nummer 2 bil, vil jeg sige. Hvis du, det kan være, at konen har en Tesla, og hun kører mest, og du har en firmabil normalt, eller hvad ved jeg. Så kan man have sådan en her som nummer 2 bil, fordi så gør det ikke så meget, hvor meget brændstof den bruger. Det kan også være, at du bare vil have noget, der kan slæve en ordentlig trailer, når du skal ligge og lave projekter i weekenden. Det kan også være, at du skal bruge noget, der kan køre ud på din jagt, og så videre, og så videre. Og på den måde, der er det ligesom en bil med mange formål. Og som man kan fornemme her, så har man altså bibeholdt de her kæmpe store Porsche-kaliber, selvom det jo bare er en forgyldende Touareg. Man har også, det er stadig 6-stemplet kaliber og med Porsches logo på. Og det samme bag til har man også sådan en forholdsvis stor kaliber. Sådan en Cayenne her, den har ikke noget Porsche våbenskjold bagpå. Modellen vi har med den her gang, det er en Cayenne S. Der er selvfølgelig også en GTS, hvor man får lidt flere detaljer i røde seler og sådan lidt gejl i den forstand. Så har vi en Turbo, vi har en Turbo S og så videre og så videre. Lige nøjagtigt den her Porsche Cayenne, jeg har på test i den her uge, den er faktisk uden luftundervogn. Og så kan man sige, det var da lidt nær eller noget. Ja, men hvis ikke man selv kan lave det, og man skal ringe til nogen, og der skal være nogen, der skal for det første købe luftbæl og kompressor og alt muligt andet lort hjemme, og de skal lave det for en, så kan det hurtigt blive en dyr affære. Så hvis du selv har hænderne rigtig skruet på, så vil jeg klart anbefale dig at tage en med luftvognen, for den kører fantastisk, og det er fedt, du kan have mulighed for at hæve den, hvis du skal ud og køre sne, og du sidder fast, eller der er lidt smattet, eller så videre, så videre, så videre. Men lige nøjagtigt den her, altså uden luftvogn, og det er simpelthen bare for at holde omkostningerne nede, og det synes jeg er et super, super fornuftigt valg, fordi man får stadig den samme fede bil og så videre. Den er bare lidt mere stiv hele tiden, og så har du ikke den her mulighed for at justere højden også. Så ja, det var også den her løsning, jeg selv var gået med, hvis jeg skulle have sådan en her. Den føles sgu ikke så tung og doven og slasket. Altså nu kan jeg se, nu prøver jeg sådan at dreje lidt voldsomt her på en lige vej. Og selvfølgelig så kringer den jo, men som sagt, den er også på ganske almindelig stålundervogn. Og ikke noget fancy luft eller aktiv hydraulik eller lignende. Så jeg synes faktisk, den gør det godt, altså, og man føler heller ikke, at bilen den kæntrer, som man nogle gange kan føle i de der lidt højbenede biler, som sådan en SUV jo er. Og her har vi den jo så 4,8 liters V8 sugebenziner. Det er 385 heste, det er 500 Nm, og det er 0-100 på 6,6 sekunder. I 2008, der var det altså nok til, at den her Porsche Cayenne her, den var faktisk hurtigere end en Golf GTI fra tilsvarende år. Så det er lidt imponerende. Topfarten er 252 km/t, og det må også siges at være en hel del for sådan en ældre SUV her. Og vi skal jo lige huske på, at det her det er bare en Cayenne S. Der findes jo også en Turbo S, som har 550 heste, som der lige er det mere smæk i.
En ting med sådan en Porsche Cayenne her, det er jo selvfølgelig at købe den, og der kan man få et udmærket eksempel, som ikke er plummerråden for under 100.000, hvis man skal have den her facelift version. Når det er sagt, så er det jo selvfølgelig ikke den eneste udgift. Der kan også være 100 liter brændstof på sådan et udyr her, så det er sådan noget i nærheden af 1380 kroner, det koster at fylde den op. Derudover har man vægtafgift. Den starter for ca. 5.000, hvis anvendelsesformålet er ren erhverv. Så er vi på noget, der ligner 8 halvprivat erhverv, 8 eller 9. Og så yderligere 3100 oveni, hvis du skal bruge den helt privat. Så man skal også vælge det lidt, også selvom man kun kører i den om søndagen, fordi hvad kan man sige, de løbende udgifter ved bare at have den på nummerplader, de løber også lidt afsted. Men sådan er det jo i dagens Danmark. Hvis man gerne vil køre V8, så koster det jo penge. Som også jeg nævnte før, da vi kiggede på forlygterne, så lygter er noget af det, man skal være lidt opmærksom på. Du kan se, den her er der også kondens i. Og sådan er det jo generelt med ældre biler, men det er bare for at sige, at hvis man tror, at man skal have et glansbillede eller en ny bil, så skal man gå udenom sådan noget her. Men hvis man kan leve med lidt småting, eller man selv har mod på at lave lidt undervejs, så synes jeg personligt, det er et mega godt bud. Sådan en Cayenne her, den kan også åbne bagruden, så man lige hurtigt kan sætte en pose fra Netto ind i. Og ellers så kan man selvfølgelig åbne bagklappen som normalt. Og det er selvfølgelig elektrisk, det er jo en Porsche. Hvis jeg lige tager jer med herover og kigger ind, så vil man også opdage, at man har jo selvfølgelig en vanvittig god plads i sådan en Cayenne her. Der er jo rigeligt med plads. Man kan nok have de første 120 rammer med, hvis man skal i bordershoppen. Så det er jo en meget god ting, at den så samtidig er lidt praktisk. Man kan også lave 3500 kilo på krogen. Det vil sige, at du må faktisk trække afsted med alt, hvad du kan finde, der må sættes efter en personbil i Danmark. Selvfølgelig så frem, du har et trailerkørekort. Så en bil her, den deler jo platform med en Audi Q7 og en Volkswagen Touareg. I Porsche'en, der er det Porsche, der har stået for motor og for tuning osv. Men der er mange andre steder, man ser ligheder, og der vil jo også være mange reservedele, du kan købe, der passer på kryds og tværs af de forskellige platforme. Og det er sådan set en god ting for dig som forbruger, fordi hvis du godt kunne tænke dig sådan en Porsche her, så kunne du ikke tænke dig at købe reservedele, der står Porsche på. Fordi at dem vil de sgu gerne have penge for at sige det som det er. Så hvis man for eksempel kan spare en masse penge på bærearm og så videre, fordi der står Volkswagen på det i stedet for, så er det en rigtig god ting. Der hvor jeg rigtig gerne vil rose Porsche, det er først og fremmest tændingslåsen sidder i den rigtige side, ligesom den har gjort lige siden Le Mans-tiden. Nu lukker jeg lige her, så I faktisk kan høre, hvad jeg siger. Jeg bliver selvfølgelig mødt af Porsche-logoet. Vi har de her 5 uger, som man kender det, klassisk fra Porsche. Når vi så er færdige med at kigge på det, så har vi de her muligheder for at skifte op og ned. Og det har vi faktisk i begge sider, lidt atypisk. Normalt så er det jo ned i venstre og op i højre. Men her der har man så muligheden med de her Tiptronic her foran på rattet. Selvfølgelig også det pæne Porsche våbenskjold. Lige nøjagtigt den her bil her, der er så en, der har valgt at skifte den originale radio ud. Ikke at den ikke var outdated, men jeg havde nok taget noget touch med noget Apple CarPlay, hvis det skulle være. Nå, den her uges konklusion, den må lige blive herinde i tørvejr under den sorte himmel, fordi at jeg ligner snart Rudolf med en røde tud, og det er godt nok blevet vinter. Man må jo sige, at bilen her, den fører jo klart i det her nye spin-off, vi laver med de her biler til under 100.000. Bedste bil til under 100.000 kroner. Men jeg synes alligevel, at når jeg så sammenligner med ting, jeg har prøvet og kørt osv., så gør den det godt. Altså man skal ikke tage fejl af, hvis man kan få en nogenlunde driftssikker V8 fjulstrækker for under 100.000, og der så samtidig kan stå Porsche og Stuttgart på logoet, så synes jeg i hvert fald, at man er kommet langt. Så hvad synes du? Synes du, det er en fed bil? Kunne du finde på at købe sådan en her? Er du bange for, at den springer i luften, eller mekanikerregningerne er sindssyge, eller hvad kunne afskrække dig for at købe sådan en her? Lad mig høre noget i kommentarfeltet. Så afslutningsvis, så vil jeg bare sige tusind tak til dig, fordi du så med. Husk at like, subscribe, kommentere meget gerne, som jeg lige har opfordret til. Og så, ja, jeg bare ønsker jer en god dag. En lille servicebemærkning. Husk på, at nu når det er blevet vintervejr her i Danmark, så er der kommet ny lovgivning vedrørende vinterdæk. Så hvis du skal ud og køre vinterfører, så skal du have vinterdæk på, eller i hvert fald dæk, der har den her godkendelse i form af de 3 bjerge med snefnug inde i.